Revisor Steen Hansen er i Admiral Gedeskov fra 1942 og frem til 1976, hvor han desværre dør, og hans enke står med et kæmpe palæ oppe i Søllerød og Admiral Gedeskov. Lisbeth Steen Hansen, enken, hun vælger til alt held at skille sig af med palæet oppe i Søllerød og flytter ind i Admiral Gedeskov. Frasælger så forhus og sidehus, de 3 ejerlejligheder, der er derovre. Alting herinde er meget stort af sådan et gammelt gård. Den mindste lejlighed er 160 kvadratmeter. Og så flytter hun ind i ejerlejlighed nummer 4 på 560 kvadratmeter. Hun holder et hav af foredrag om Admiral Gedeskov, om Københavns historie, og det gør hun rigtig flot, indtil hun i en alder af 81 i 2001 ikke kan klare trapperne mere. Hendes knæ vil desværre ikke være med mere. Og det er der, min mand og jeg, Martin von Haller Grønbæk og mig, får lov at købe Admiral Gedeskovs baghuse mod at love og føre traditionen videre med, at man kan komme og møde sig til politisk, kulturel og akademisk samvær. Vi er så lykkelige, at vi jo også bor her, og det gør vi selvfølgelig meget gerne, og har så også de her fantastiske udendørs faciliteter med en terrasse, den hængende have her i første sals niveau, som støder op til Borchs Kollegiums smukke have, og så har vi også oven på trappetårnet en fantastisk tagterrasse. Så vi er meget glade for at fortsætte traditionen her i Admiral Gedeskov.